Nu er vi videre. I sidste afsnit blev Julius jo bortført. Så nu skal vi finde. Jeg tror også, jeg ser lidt mærkeligt ud. Men jeg skal finde ham nu. Okay. Det er egentlig rimelig spændende. Nu kan jeg få lov til at se rundt bordet så lidt. Så ser det så anderledes ud. Så finder jeg det ud. Så vil jeg indbyde til. Så åbner jeg døren. I kan se min hånd. Hvor mærkeligt det ser ud. Så kommer jeg. Nu er vi så udenfor. Jeg tror, han er her. Nu går lidt stå. Tak. Stå. Julius, hvordan kom du derover? Okay. Der er min bror, der Silas. Det ser helt mærkeligt ud. Det ser sindssygt mærkeligt ud. Hey, Silas, det er fordi, at det her er historie et af mærkeligt Ja, noget. jeg har fortalt ham. Okay, men det ser helt mærkeligt ud. Ja, vi starter jo dernede. Ja. Så der blev... Men da blev du bortført. En spøgelse tog mig, og så fløj det mig ud af vinduet. Så endte jeg hernede, og jeg har ikke kunnet komme op. Okay, nu kommer jeg væk. Så taber jeg mig væk. Nej, Emil! Emil! Den Nej! så bliver du også bortført nu. Nej! Nej! Det er Julius! Julius! Nej! Nej! Emil er løb. Hvad laver du? Jeg må fange det spøgelse! Hvor er de henne? Ja. Hvad var det? Det siger os.